okay, vi er i gang. Okay, det var en meget vild start på videoen, var. Men altså, det her spil her, vi spiller i dag, det er altså et escape-ting, hvor man skal slippe fri fra en politimand. Man skal altså slippe fri et helt fængsel. Okay, hvad er det her for noget speedkola, jeg er ved at skaffe her? Det er overhovedet ikke det, jeg skal ind her. Og vi kan altså kun sidde i first person, hvilket gør det her spil utrolig svært i forhold til meget andet. Okay, hvordan klarer vi lige det her? Over her. Bum, derop. Kører de under minerne her? Jeg tror, det er miner, jeg ved det ikke. Yes, vi klarede os det. Så skal vi trykke på den der knap, som så gør et eller andet her. Oh my! Hvad? Okay, det er svært. Det er virkelig svært. Dertil. Og dertil. Okay, vi er klar. Nej! Hvad? Nej! Okay, det er tavligt. Det var virkelig tavligt, det der. Vi prøver det igen. Så er det derovre. Så er det herovre. Og så er det herovre. Og så er det herovre. Ja tak, vi gjorde det. Så skal vi time den her rigtigt. Go! Ja tak, vi klarede det. Så der, så er vi videre. Det var det, vi skulle... Jeg tror, vi skal passe på politibetjenten der. Ham skal vi passe lidt på, fordi han må ikke se mig. Nej! Oh my god! Politimand! Kan vi komme ud herfra? På en eller anden mærkelig måde? Løb for politi... Nej! Han fangede mig! Politimanden fangede mig! Oh my god! Det er faktisk svært, det her. Oh my god! Vi løber! Jeg er den, der er smuttet! Politimand! Du fanger mig ikke! Jeg skal heroppe på, op på rørene! Der kan han ikke følge med. Det er godt. Du kan godt smutte med dig. Så tager vi over her. Hop. Og hop. Og herover. Hop. Og der. Hop. Kom nu. Lad mig komme ind her. Åh nej. Skulle jeg hedde et håndtag eller et eller andet dumt? Det er det der nede. Det er der, man skal trykke. Det er løgn. Jeg skal ned igen. Vi hopper ned lige her. Tryk. Jettis. Nej. Oh my god. Politimand. Kan du lade være med at fange mig? Okay. Det er måske ikke helt så let, som jeg lige gik og troede, det var. Kan vi passe lige på ham der? Han kommer nok gønne der. Tryk. Jettis. Han er bagud. Han er i hvert fald synket bagud. Det er helt sikkert. Vi hopper over der. Vi er væk fra ham. Okay, det er godt. Så løber vi bare alt, hvad vi kan. Ud igennem. Forbi det her. Yes. Hopper over der. Og så døde vi. Nej. Nej. Okay. Vi er nødt til at klare det der. Vi er nødt til at komme igennem det. Politimand, du skal ikke se mig. Nej. Kan du gå væk med dig? Jeg skal... Nej. Stop med, Jack. Nej. Han løb med en T. Har han lige tæset mig? Åh nej. Hvorfor faldt jeg ned derfra? Det giver ikke mening. Stop. Hop over der. Super. Okay, vi er videre. Det er det vigtigste. Vi er nået videre. Vi løber her. Over der. Over her. Og over der. Og så hopper vi lige sidste gang. Der. Super, vi er inde. Vi er nået videre. Så skal vi altså bare ned her og klare det næste. Hvad er det her for et sted? Vi er på badeværelserne. Skal vi åbne dørene eller hvad? Der er hul. Okay. Vild flugtvej. Og der er lava hernede. Det virker meget farligt. Ved du hvad? Hvorfor er der lava under et fængsel? Det vil jeg gerne lige spørge dig om. Politimester. Prøv at man lægger ikke lava under sit fængsel. Det gør man i hvert fald ikke i Danmark. Det kan jeg godt love dig for. Og hvorfor er der lava, der ryger ned fra taget her? Det er da endnu mere dumt. Hvorfor skal der lava ned fra taget? Ah! Hvad? What? Hvorfor skete det der lige? Nå, det er fordi, der er nogen af dem, der er smadret. Okay, så der er nogen brædder, man kan stå på i lang tid. Og nogen brædder, man bare overhovedet ikke kan. Oh, men der er også timer på nede i bunden. Så kan I se, hvor længe jeg kæmper. Oh, nej, det er jo ikke en god ting. Tænk nu, hvis jeg kæmper alt for lang tid. Oh, nej! Jeg døde igen. Så vi skynder os over her. Bum. Det stopper der. Skynd os over. Hvorfor er det, man... Man kan jo ikke nå det der. Man kan jo seriøst ikke nå det. Vi nåede det. Yes. Okay. Okay, vi videre. Her ind i dødning af hovedet. Og der er en masse spyd her. Det skal man time. Vi nåede igennem det første level her. Der er level mere her. Bum. Nu. Yes, vi timer det rigtigt. Oh! Alright. Jeg tror, der kommer flere levelkugler ned. Ej, til siden. Oh my god. Hvad? Den ramte mig. Hvordan kunne den der ramme mig? Hvad? Okay, der er noget galt her. Det giver da ingen mening, den lige ramte mig. Oh, vi kan godt nå det nu. Bare lige ind her. Ind til siden. Bum. Vi kommer videre. Og så skal vi videre til næste hul. Kom nu. Den kommer der. Ah! Hvordan er det muligt at nå? Kan man løbe eller noget? Kan man løbe? Men det kan faktisk godt være, man kan det. Noget, der er rimelig problematisk ved det her, det er altså, I derude, I kan se, hvor meget jeg cutter i det her. For I ved lige pludselig, hvor lang tid jeg faktisk bruger på at klare det. jeg kan i hvert fald ikke klare det her på første forsøg, det er da helt sikkert. Kan vi nå ind til siden her? Bum! Det nåede vi. I sidste sekund. Og vi kan også godt lige nå herovre, ikke? Det kan vi sagtens. Let's go!
Og man kan høre den komme rullende der. Åh, vent, hvorfor er politimanden her? I ført ridderkostyme. Og hvorfor kan han løbe igennem alle de der? Hold op. Politi... What? Okay, hvordan er jeg? Hvordan vil de have, jeg skal klare det her? Okay, vi skal ind her, ikke? Så hiver vi det der håndtag. Det er tre gange. Okay, så nu burde den være åben. Okay, så det er måske meningen, at man bare lige skal dø nogle gange. Fordi ellers så kan man ikke klare dem. Tror jeg ikke. Så nu er der åben bag ham. Se, det er selvfølgelig meget godt. Men... Hvordan skal jeg komme ud om ham? Jeg forstår det ikke. Han er altså lidt... Han er lidt tavlig. Han forskrækker mig. Det synes jeg ikke er fedt. Kan han lade være med det? Løb. Løb, Shadis. Løb. Ind her. Parkour. Nej. Og så kommer der Nej. Hvorfor? Men respawner vi samme sted? Nej, vi skal ikke klare os udenom ham igen, vel? Oh my god. Han kan også løbe igennem stolper. Prøv. Ham her manden, ikke? Han er altså lidt vild. Det er han godt nok. Han kan løbe igennem stolper. Og alt muligt. Lige så snart han er efter mig. Okay, så vi tager en runde rundt her. Bum. Han løber ind i stolpen. Hvad sker der? Jeg forstår det simpelthen ikke. Mester, kan du lade være med at jagte mig på den måde? Det synes jeg overhovedet ikke er fedt. Okay, så vi løber den her vej rundt, ikke? Vi løber den her vej rundt. Rundt om trappen. Rundt her. Og ind igennem porten. Alright. Hvordan skal jeg nogensinde komme igennem det der? Når jeg skal stå herude. Prøv at se, der er sådan nogle platform ud. Og det her, hvor man kan stå i safe zone. Okay, så det er det, jeg skal gøre. Nu stiller jeg mig herud. Ikke? Og så kommer næste bold trillende. Der. Og lige så snart den er forbi mig, så løber vi. Vi løber alt, hvad vi kan. Op ad trappen, op ad trappen, op ad trappen, op ad trappen. Og ud her. Let's go, vi nåede ud. Og... Vent, respawn. Hvorfor skal jeg trykke respawn? Det tror jeg ikke, jeg behøver. Jeg tror bare, vi skal op i luften. Er det ikke bare det, vi skal? Det tror jeg, vi skal. Kom nu. Hvad er det her? Cafeterie. Eller security training. Hvad vil vi til? Jeg tror, vi tager til security. Vi tager ikke til security training. Det kan jeg da godt mærke på det hele. Eller hvad? Når man kan drikke den her, så bliver man hurtig. Okay, så tager vi security training. Lad os komme afsted. Okay. Det går hurtigt. Det går virkelig hurtigt. Okay, så vi hopper ned der. Ned her. Igennem det her. Nej, okay, vi nåede ikke over der. Jeg ved ikke engang, hvor længe den der potion var. Eller ikke potion, den der drik var. Så vi skal skynde os lidt, tror jeg. Vi løber alt, hvad vi kan. Igennem der. Over der. Over her. Over her. Ned igennem. Vi skulle ikke ned igennem der. Det skulle vi, men vi skulle nok lige have ventet lidt. Det tror jeg, vi skulle. Sådan der. Drikker lige en drink her. Bum. Lyn. Go. Vi skal bare fremad. Fuld fart fremad. Kom så. Den her gang så fejler jeg simpelthen ikke. Det vil jeg ikke være vidne til at gøre. Bum. Hopper igennem det der også. Og hopper lige igennem det der også. Sådan der. Så løber vi ned her. Over her. Kom så. Dertil. Igennem det her. Over her. Der. Og der. Vi klarede det hele. Og så bøvser jeg selvfølgelig lige. Fordi at så stopper effekten. Ja, selvfølgelig gør den det. Men ja, det giver da også mening. Når man har drukket et eller andet i virkeligheden. Så forsvinder effekten også bare, når man bøvser. Det ved enhver det. Det gør det. Der er storage room her. Hvad er det for noget? Så skal jeg tage en stige, eller hvad? Og hvad skal jeg med den stige? Den skal jeg tage med mig, tror jeg. Så skal vi have den med over til det her sted. Lige her. Hvor jeg kan komme op. Vi skal nok lige rykke stigen en lille bitte smule. Dertil. Og det begynder, så vi kunne hoppe op på stigen. Kom nu. Ja, vi klarer det. Okay, vi kommer op på stigen. Let's go. Og så skal vi bare igennem de her ventilationsgange. Og gennem den her laser, som kommer flyvende imod mig. Bum. Yes. Det klarede vi uden nogen problemer. Ja, ja, ja. Ingen problemer der. Jeg havde faktisk regnet med, det var pænt meget svært, men det var det overhovedet ikke. Det var faktisk slet ikke så svært. Hvad er det her dog? Hvem har sådan noget her i et fængsel? Det vil jeg gerne lige spørge om. Wow! Okay, det var meget tæt på. Close. Okay, så vi skal lukke alle de der. Vi skal lukke alle de her ventilationsting. Eller ikke ventilationsting. Det er der overhovedet ikke. Det er sådan nogle ting, der bare blæser en masse af sådan noget. Som ikke er særlig godt for en åbenbart. Nogle dampe. Og hvordan har de tænkt sig, at vi skal lukke dem? Skal vi... Når kan man hive flere gange i den samme? Næh. Hvor skal vi så hen? Når vi skal nedad. Selvfølgelig skal vi nedad. Okay, så vi hopper ned her. Parkouren om den. Over her. Trykker der. Og... Nu skal vi over til den her. Hopper over det der. Over det der. Over det der.
Og sådan der, vi er klar. Sådan der. Nu burde de alle sammen være deaktiveret. Vi har brugt omkring 800 sekunder snart på det her. Oh my god, jeg døde. Men det gør jo faktisk ikke engang noget dårligt. Nu kommer vi bare op igen. De er stadig aktiveret, er det ikke det? Det mener jeg, de er. Jo, jo, se, de alle sammen er deaktiveret nu. Så nu kan vi faktisk bare gå op og gå igennem det hele. Super, eller det kan vi ikke helt, der er miner. Vi hopper lige under minerne først, ikke? Det er nok en god idé at gøre. Og laver lidt parkour-skills over her. Så laver vi lige parkour her til venstre. Og ind her. Sådan. Vi klarer det. Så godt, som vi overhovedet kan. Altså, det kunne faktisk ikke gå meget bedre. Så, det må være checkpoint, det her. Hvorfor går det så hurtigt? Ah! Kom nu. Okay, vi gjorde det første forsøg. Hende der pigen har jo bare kæmpet med det i noget tid, tror jeg. Og vi klarede overhovedet ikke første forsøg. Det gjorde... Nej, det gjorde vi ikke. Det gjorde vi bare overhovedet ikke. Man skal hoppe helt ud på kanten. Specielt hernede. Der. Og der. Og der. Og vi er videre for den. Så hopper vi lige det her. Og der. Og der. Og der. Og der. Oh my god. Jeg så det der til sidst. Jeg kravlede op ad den, fordi det var så tæt på. What? Hvad er det her nu? Åh nej. Skal vi hoppe her for at komme op af? Det tror jeg, vi skal. Altså, det er måske også lidt selv min egen skyld, at jeg valgte at sætte den på hard mode, ikke? Altså, det ved jeg ikke lige, om jeg nåede at vise jer. Det tror jeg ikke, jeg gjorde. Men jeg satte altså den her, det her spil her på hard mode. Fordi jeg tænkte, ej, ved du hvad, vi skal ikke have det for lidt. Det skal vi godt nok ikke. Prøv at, jeg plejer at være okay god til sådan noget her. Men lige i dag, der ville jeg faktisk lidt ønske, at jeg havde sat den på easy mode. Det ville jeg da godt nok. Kan vi lige gøre det fra højre side af, måske? Hvis vi... Men hvad hvis vi bare flyver hele vejen op? Hvis vi nu er heldige at timer den. Korrekt. Op. Okay, vi kan godt det der. Jeg er ret sikker på, at vi kan. Vi prøver lige igen. Der. Kommer hele vejen. Men vi fejler selvfølgelig, fordi det er lige en laser, der kommer ind foran mig. Men jeg tror måske faktisk, det er muligt. Det er ikke helt en dum strategi, vi kører lige nu. Ja. Kom nu. Ja, vi klarede det. Oh my god. Det var seriøst forsøget lige efter, jeg havde sagt det der. What? Åh nej. Er jeg nu i kafeteriet? Kan du gå væk? Mester? Kan du smutte med dig? Please! Vi går ind i madzonen. Der er madbazooka! Madbazooka! Tag den! Og så kan vi skyde ham måske. Kan vi det? Men vi skal dræbe ham! Det er derfor! Nej, hvorfor kan jeg ikke gå mere? Jeg kan ikke gå! Nej! Okay, han fik mig. Beholder han så lidt liv? Det ved jeg ikke, om han gør. Det tror jeg ikke, han gør. Jeg skal nok være lidt smart. Jo. Okay, jeg har stadig min bazooka. Det er det vigtigste ved det. Vi hopper over bordet. Hopper over bordet herover. Der. Det sænker ham sådan en lille smule fart. Og vi skyder ham. Der, vi fik ham! Vent vi! Er der blevet åbnet herovre så? Det er der. Okay, kan jeg vide, om han er helt død? Det ved jeg ikke, om han er. Måske. Vi skal rutsche ned af her. Oh my god. Lad os komme ned af. Vi skal væk. Væk fra ham her, madmanden. Eller fængselspatienten. Whatever, hvad han nu er. Ah! Nej. Vi prøver lige det der gang til, tænker jeg, ikke? Sådan der. Vi flyver. Derovre til. Nej, okay. Jamen, du kan da også bare få mig til at falde ned af. Altså, fint nok. Ja, vi klarede det! Oh my god, jeg nåede at hoppe i tide. Okay, så nu skal vi bare op ad stigen her, tror jeg. Og hvad skal vi så? Vi er i stage 20 lige nu, så vi er klar 20 levels. Det er altså rimelig godt, synes jeg. Der er et exit. Oh my god, det er ikke ud til. Vi kommer ikke ud endnu. Nu skal jeg bare lige klare en omvendt dropper fra Minecraft. Ligner det næsten. Okay, vi flyver bare opad. Jamen, fint nok. Vi klarede det ret nemt. Men de her er sådan lidt svære, synes jeg. Ja, der, vi klarede det. Så skal vi bare lige herovre. Yes, vi klarede det. Så skal vi igennem... Vent, hvad? Det her ligner en celle igen. Hvorfor er vi oppe i fængslet en gang til? Det er altså lidt dumt. Hvem vil nogensinde gå tilbage til fængslet, hvis man lige har været der? Når vi skal stå... Når vi skal samle dem her op. Og så skal vi lave en gang over. Altså, det er en lidt alternativ oppe. Den er lidt sværere end de fleste oppe, synes jeg. Fordi man skal have nogle forskellige ting, som jeg ikke lige er vant til. Normalt så er jeg bare vant til, det bare parkour, ikke? Det var det her godt nok ikke! Man springer i luften og alt muligt andet! Det er som et merchandise! Hvis ikke allerede har tænkt mit merchandise ud, så gå ned i beskrivelsen og tjek det ud lige nu. Det kunne være mega, mega fedt i hvert fald. Der er altså link lige ned i beskrivelsen. Og det er inde på geekpoint.dk/shitty.se. Altså problemet ved lidt at være first person, det er jo lidt, at det er så en pæn meget sværere, når man skal kunne se, hvad der ligesom er fremadrettet, ikke? Og jeg kan ikke se, hvor minerne er henne. Det er sådan et mindre problem, man ligesom får, når det er, man sidder i first person, ikke?
dertil, og dertil. Så skal vi løbe, vi skal løbe. Yes, vi nåede det, vi nåede det, vi nåede det, vi nåede det. Og så er det bare igennem her. Hvad? Han har en kæmpe robot. Hvad er det for noget? Kan du gå væk med dig? Kæmpe robot. Ellers tak, ellers tak. Jeg gider ikke kæmpe mod dig. Jeg har ikke lyst til at kæmpe. Nej, nej. Jeg kan ikke lide den der. Hvorfor er den kæmpe robot så god? Hvorfor er den kæmpe robot så god? Okay, vi prøver lige igen, ikke? Nu prøver vi det igen. Så vi har fundet ud af, at vi skal skyde den ene arm. Vi er simpelthen nødt til at få den ene arm af ham. Og det gør man bare sådan her. I guess. Der, vi får den ene. Så løber vi bare, tager den anden arm. Stille og roligt. Bum. Og der er mere skyd. Bam. Men er det seriøst det? Var det det? Vi fik ham. Han slog rundt og imod det andet. Bare, har vi lige vundet? Har vi ikke klaret ham? Vi skal ind og tage bilen her. Og så stikker vi af fra fængslet. Det kan jeg da godt love for. Vi skal godt nok væk herfra. Jeg gider ikke være her i det fængsel mere. Kan vi få lov til at køre? Det kan vi godt. Bum. Braver lige igennem alt det der. Okay. Vi ses. Vi ses, verden. Vi skal væk herfra. Mega, mega fedt. Men gå ned og smid et like på videoen. Subscribe til min kanal, så vi kan ramme 20.000 abonnenter. Det kunne i hvert fald være mega, mega sejt. Og ellers er der ikke så meget at sige end. Jeg håber virkelig, I nåede med på den her video. Hvis I gjorde, så gå ned og smid et kæmpe like på videoen. Og subscribe til min kanal. Det vil jeg blive mega, mega glad for. Og ellers, så håber jeg bare, at have en mega god dag derude. Og I kan join min Discord-server i beskrivelsen, til at vi mødes i deres ud. Og ellers ses vi bare i næste video alle sammen. Hej!